Det her er vores opsamlingspodcast, og vi vil starte med at beskrive forløbet. Ja, vi har kigget på enevælden i Frankrig, Storbritannien og Danmark. Enevælden er en styreform, hvor kongen har den enevældige magt, og man tror på, at han er indsat af Gud. Vi har lavet nogle årsagssammenhænge over overgangen fra feudalsamfund til enevælde. Og religionskrig medførte behov for magts udnyttelse af ressourcer, som medførte centralisering af magten hos fyrsterne. Og en anden det er, at pengeøkonomi medførte højere skatter, som medførte flere soldater, som medførte mindre behov for landsmænd, hvilket gør, at der var mere magt til kongerne. Og i det her, under enevælden lavede vi også en komparativ analyse over, hvorfor kongemagten udviklede sig forskelligt i Frankrig og Storbritannien. Og den største forskel det er, at i England der havde kongen et parlament bag sig, men i Frankrig der havde han den enevældige magt, og det var kun Gud, der var over ham. Bagefter så gik vi videre til oplysningsfilosofer og oplysningstiden. Vi kiggede på mange forskellige oplysningsfilosofer, og blandt den række af tænkere og forfattere var der specielt 3, der kom til at øve en rigtig stor indflydelse på den samfundsmæssige og den politiske udvikling i både Europa og Amerika. De 3 var Montesquieu, Voltaire og Rousseau. Ja, og så har vi også kigget på den franske revolution. Og der var så Frankrigs store økonomiske problemer efter krigen mod England. Og Frankrig kunne så ikke betale sine lån tilbage, i det deres udgifter var større end deres indtægter. Og så havde høsten også slået fejl, og det resulterede så i mange økonomiske problemer. Og det kaldes også en strukturforklaring. Og fødevarepriserne, de steg, og sådan grundet den økonomiske krise, så indkaldte kongen til stænderforsamling, og så tog det ligesom fart derefter. Og den her stænderforsamling, der er 3 stande, og dem gennemgår vi meget hurtigt. Første stand, det er gejstligheden, udgjorde 0,4% af befolkningen. De havde særlige privilegier, ingen skat, ejede 10% af jorden. Stor forskel mellem almindelige præster og så toppen af præsterne, biskopperne. Anden stand, det var adelen, ejede ca. 20% af jorden, udgjorde 1,3% af befolkningen. Mange på embedet i staten, hoffet og kirken, og adeltitlerne, de var sådan arvelige, og hvis man havde sådan enormt mange penge, så kunne man også købe en adeltitel, og adlerne, de betalte heller ikke skat. Og tredje stand, det var så resten af befolkningen, som var sådan 97-98% af befolkningen. Og sådan de øverste i den her stand, i tredje stand, det var fabrikanter, jordejere og købmænd, og så middelstanden i tredje standen, det var håndværksmestre og handlende, og den nederste del af tredje stand, underklassen, var arbejdere, proletarer, håndværkere og butiksvende. Og så bønder, det var cirka 80% af dem, og de ejede 40% af jorden. Og så var der rigtig mange fæstebønder, og så var der de her selvejere, som ejede 40% af jorden. Det skal lige siges, at før vi startede på det her, kom vi til at sige, at det var stænderforsamlingen, vi ville beskrive, men det er stændersamfundet. Yes, lige præcis. Og så modsætningen mellem de her stænder, det var så, at bønderne, de var utilfredse med herremændene, adelen. Borgerskabet ville afskaffe adelens privilegier, og så var der en generel utilfredshed med høje skatter og de rige levevilkår. Vi vil nu gå videre til at fortælle lidt om rædselsherredømmet. Det var sådan, at det nye republikanske styre var isoleret i Europa, og Frankrig var i krig med Østrig og Preussen, og den franske regering havde som sit mål at udbrede revolutionen. Vi har så skrevet nogle årsagssammenhænge. Det starter i november 1972, hvor regeringen lover våbenhjælp til alle bevægelser, der vil styrte deres regering. Så bliver Ludvig den 16. henrettet, hvilket forøger Frankrigs isolation, og de andre europæiske lande fandt sammen i en stor koalition. Det var blandt andet England, Spanien, Nederlandene og Østrig. Og Frankrig opsøger så krigen, og Frankrig lider store nederlag, og fremmede tropper samt franske migranter træder ind i Frankrig, og formålet med det her var at genoprette monarkiet, og befolkningen bliver så utilfreds med styrets aggressive krigsførelse på grund af dårlig økonomi, og det medfører altså, at der er en kontrarevolution, der er på vej til at sejre.
I 1773 blev Sikkerhedsudvalget samt Velfærdsudvalget indført ved konventets flertal, og de to udvalg de styrer Frankrig med diktatorisk myndighed med stor hensynsløshed, og deres formål var altså at sikre revolutionen. Der fortsætter så den her videre kamp mod ydre fjender, og almindelig værnepligt indføres, hvilket medfører, at Frankrig får den hidtil største hær på 1 million mand. Der er samtidig en stor undertrykkelse af reaktionære og kontrarevolutionære bevægelser. Det medfører et nyt æra i menneskehedens historie, hvor man ikke længere beder til Gud, men beder til menneskehedens fornuft. Så er der det her med, at Robespierre han dør, hvilket bliver til en bevarelse af republikken, og endnu en forfatning i 1795, som siger, at det kun er mænd med en vis formue, der kan stille op i nationalforsamlingen. Og det slutter af med, at Frankrig får et tokammersystem. Nu vil vi lige hurtigt lave en meget hurtig kildekritisk analyse, og det er det Kongeligt Flyveblad fra 1660. Ja, og afsenderen det er Frederik den 3. Og det her det er en førstehåndskilde, fordi det er sendt direkte til folket. Ja, og så det vil så sige, at modtageren det er stænderne, som er de adelige, gejstlige borgere og bønderne. Ophavssituationen det er, at Frederik den 3. ønsker efter den 3-årige krig at informere folk om, at de gennemførte forandringer i statens styrelse, og stænderne er blevet befalet til at komme til en forsamling for kongen. Stænderne til forsamlingen tilbød Frederik den 3. enevældig magt, og styreformen blev lavet om til enevældig. Ja, og kildetypen det er en offentlig tilgængelig for alle, og det er skrevet sådan med kongen i 3. person. Kildens samtidighed, der har vi skrevet, at det Kongelige Flyveblad er skrevet lige efter begivenhederne, så det er meget samtidigt. Det er en primær kilde og ikke en sekundær. Kildens tendens er det her med, at kilden kan sammenlignes med et læserbrev og udtrykker afsenderens holdning. Så ja, det har altså en tendens, og tendensen er, at det fremmer ting på hans eget positive omdømme. Altså kongens, ja. I forhold til realkritik, så er der facts og begivenheder i flyvebladet, som kan bekræftes, men hændelserne kan være overgjorte. Repræsentativiteten er uvist. Og i forhold til det her med, om det er en levn eller en beretning, så har vi sagt, at det er en beretning af flere forskellige årsager. Det var vores meget hurtige kildekritiske analyse.